Velkommen til den her lektion, hvor jeg vil vise, hvordan man løser et ligningssystem. Vi har ligningssystemet, som vi skal løse, stående herovre, og jeg har lige sat lidt nummer på ligningerne, fordi jeg nok vil referere til dem som ligning 1 og ligning 2. Jeg vil understrege, at der er jo ingen betydning i, hvilken en ligning der er ligning 1 og hvilken ligning der er ligning 2. De er fuldstændig uafhængige af rækkefølgen. Og der er fire trin, vi skal igennem. Og trin 1, det er, at vi skal vælge at isolere x eller y i en af ligningerne. Og det er fuldstændig ligegyldigt for løsningen, hvilken ligning man vælger. Man skal vælge den ligning, hvor man synes, det ser umiddelbart lettest ud at isolere x eller y. Og jeg har valgt ligning 1, den øverste ligning. Og i den her ligning her, der vil jeg gerne isolere y. Og det jeg så gør, det er, at jeg trækker så 3x fra på begge sider, så der kommer til at stå minus 3x herover på højre side, fordi der stod plus herover. Og da jeg skulle isolere y, så dividerer jeg så med y. Og når jeg gør det, så der 2y var lige med 20 minus 3x, så må 1y være lige med 10 minus 3 halve x. I stedet for 3 halve kunne man selvfølgelig godt have skrevet 1,5. Jeg vælger at holde det til brøken. Nu har vi så fået isoleret y i den ene af ligningerne, og det vi så gør, det er, at vi substituerer så det her ind i den anden ligning. Og det vil altså sige, at vi i den anden ligning heroppe, der sætter vi så y lige med det her udtryk her, sådan så at ligningen her, så i stedet for y, så skriver jeg så det her 10 minus 3 halve x. Og det næste, jeg så skal gøre, det er, at jeg skal have isoleret, i det her tilfælde x, i den her ligning her. Og for at isolere x i den her ligning, så skal jeg så først gange 5 ind i den her parentes. Og når jeg gør det, så får jeg så 50 minus 15 halve. Jeg kunne selvfølgelig også godt have skrevet 7,5. Og grunden til, at det bliver 50, det er jo fordi, at 5 gange 10, det er 50. Og 5 gange 3 halve, der siger vi så 5 gange 3, og 5 gange 3 er 15. Og nu har jeg så min ligning her, og der skal jeg så have isoleret x. Og for at isolere x, ja, så er der en del, jeg kan gøre. Jeg kan starte med, fordi jeg har en brøk i mit udtryk, så starter jeg med at gange alle led med 2. Simpelthen for at få brøken væk. Så 2x bliver til 4x, 50 bliver til 100, og 15 halve bliver bare til 15, fordi jeg gangede med 2. Det var det, der var hele pointen. Og 12 bliver til 24. Husk at gang alle steder. Når jeg har gjort det, så kan jeg så begynde at trække lidt fra og lægge lidt sammen. Minus 4x minus 15x, det er også det samme som minus 19x. Og som det næste kan jeg så trække 100 fra på begge sider, så jeg får, at minus 19x er lige med minus 76. Og det så svarer sig til, at x er lige med 4, og det får jeg ved at dividere minus 76 med minus 19. Minus delt med minus giver plus, og 76 delt med 19, det er 4. Nu har jeg så fundet x-værdien som løsning til ligningssystemet, og jeg skal så finde y-værdien. Og det man så kan gøre, det er, at man kan jo så sætte x-værdien ind i begge ligninger, og så se, om man får den samme y-værdi. Hvis man får den samme y-værdi, så har man regnet rigtigt. Hvis man ikke får den samme y-værdi, så har man regnet forkert. Og så jeg sætter så min x-værdi ind, og jeg vælger den første ligning. Og i stedet for x, jeg har nu fundet ud af, at x skal være lige med 4, så sætter jeg 4 ind på x's plads, eller i stedet for x. Så siger jeg så 3 gange 4, det er jo 12. Så trækker jeg 12 fra på begge sider, så 20 bliver til 8. Og så dividerer jeg med 2, så jeg finder ud af, at y er også 4. Og så kan man jo også gøre tilsvarende i den anden ligning herover. Der kan man så sætte 4 ind her, det bliver så til minus 8, så det flytter vi derover på den anden side, og så bliver det til 20, og så dividerer vi med 5, og så kan vi se, at det giver igen 4. Så vores ligningssystem er altså løst her. Vi har fundet ud af, at løsningen er x er lige med 4, og y er lige med 4. Og det var alt for den her lektion.